Anne. Ja. We need to. You know what you need to do. Ja. Jeg kan tale med ham der. Han der. Ah, så bygger vi noget. Sådan der. Og så kan vi bygge noget her. Så vi starter ud med et godt stort hus. Jeg må lukke tøffet. 2 sekunder, jeg skal lige lukke min dør. Der er din forbistrede der. Der. Hvis man gør alarm i baggrunden, så er det bare min mor, der vasker op. Sådan der. Jeg vil have den øverste etage, okay. Så skal det bare indrettes i små værelser. Så vi er klar til, når man kan finde PC'er. Men at de vil som have et bord. De skal som bruge et bord. Så nu gør vi bare lige 4 værelser klar. Så minimum har jeg en stol. Og minimum en dør. Så vi må sige, at den her etage bliver til dem. Til nogle af dem i hvert fald. Sæt bord der. Man stiller en stol. Det var den forkerte vej, den valgte at sætte stolen. Tak. Forlå. Der. Så kan man sætte sådan der. Vend den pige spejder, der vil sælge smak her. Gør noget. Jeg vil ikke have den. Jeg vil ikke have nogen smak her. Don't like them cookies. De kan beholde deres dumme cookies for dem selv. Sådan der. Og så hvis vi siger. Jeg tror, det er cirka lige stort. Det ser i hvert fald sådan ud. Hvad er altså? Hvad? De er ikke lige store. Nej, men altså fra side til side. Nå, sådan i midten, mener du? Som sådan her. Det ser det sådan meget okay lige stort. Fuck det, jeg sætter det bare sådan lidt. Så må jeg falde leve med det, og ikke leve med det. Jeg er ikke arkitekt. I hvert fald ikke det her. Sådan er, sådan er. Jeg skal bruge en masse der.
gør denne. YOLO. Du kan selv være YOLO. Det begynder faktisk at ligne et hus. Okay. Ej, jeg er glad nu. Fra ikke rigtigt at ligne et hus til nu. At ligne et hus, ja. Man is on the way. Ben, jeg har brug for træ. Har du brug for træ? Ja, fordi jeg skal klare de her trævæg. Hvor meget har du brug for? Jeg har... Kan vi se, jeg har 9 trævæg tilbage. Ja, okay. Nu har jeg ikke flere trævæg. Jeg fælder lige det træ. Har du træ nu? Fælder lige noget træ her. Dup, dup, dup. Chop, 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 chop. Hvad er nu den sang lyder på? Jeg kan ikke huske, jeg kan. I have all my fingers left for chop, chop. And this space is in between your fingers will come off. Oh, hold on, hold on, yes. Ah. Hold tæt! Der er lidt for mange. Åh, oh, ja. Giv mig dit træ, Ben. Jeg svinger så hårdt, den er fandt okay. Uden table and a light vector at the house as well. Who will not live in the same home. Also if their home is to they will look for a new place to live. Kan vi gerne gå noget træ, eller? Det er ham. Mhm. Er det gerne for noget træ, eller? Ja. Hvorfor kaster jeg altså mit svær? Hør det svært? Nej! Dø! Jeg vil også rigtig gerne have det der træ. Og mit træ må du også gerne få. Ja, og vent lige, hvor fanden der? Sådan. That was my wood. Nu har vi sådan en flink mand boende heroppe. Ham der er Wyatt, han bor her. Men... Hvordan ved du det? Fordi jeg sat... Hvis du går ind i inventory, så klikker på det der hus der, så kan du se hvor folk bor. Der er et stjerneskud. Og jeg skal lige ud og fange nogle stjerner. Jeg lige fange dem stjerne. Au. Der. What are you doing? Ow! Ja, laver vægge. Hygge. Det ender med at få et pænt hus. Åbn døren, åbn døren, åbn døren, åbn døren, åbn døren. Au, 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 au. Jeg kan tjekke bare med løb, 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 løb. Så er det mig, at jeg skulle åbne døren, eller? Jeg er død. Jeg fik høvel igen. For jeg ved ikke, hvor mange gange. Den stjerne der efter, hvad jeg har. Sådan der. Stjerne.
Åben luk, åben luk. Flot tøj. Maybe want this. Slow iron bow. But you still a bow. Ah, du skyder en pil. Ah, rolig. Hvis man slår nok kaniner, man slår nogle, der er nogle særlige kaniner. De er sådan lidt af, hvis man slår dem ihjel, så kan man risikere at få en kaninhat eller sådan noget sygt noget. Jeg har en kanin igen, hvor jeg er klar. Min kat er lagt sig på gulvet. Kaniner! Lagt sig på gulvet. Hennes kat er dog meget træt. Nej, nu går han over i min seng. Fordi jeg siger dog. Nu ligger han siddet på sit græsbræt. Når græstræet var faktisk nede over. Kaniner? Ja. En kanin! Kom der! Der er dine kaniner. Jeg har tre kaniner nu. Under etagen skulle næsten bare lave sådan til Andes kaninland. Lol. Hvis man kan have så mange, hvis kaninerne ikke despawner eller et eller andet. Ved jeg ikke, min sidste kanin forsvandt, men jeg mistænker for at være gået ned i minen. Du har fucker mange kaniner. Jeg har kun tre. Hvad sker du med alle de kaniner? Jeg vil godt lide kaninerne, hæsper du. Så havde jeg kaniner, der er vilde. Og skulle fedt at svare noget til at komme af dem. Ja, okay. Og så var jeg også blevet lagt i skor for hø, men okay. Jeg vil bo heroppe. Kan du indrette det, som du vil. Man kan lave nogle af de forskellige ting, jo. Man kan lave møbler og alt muligt. Man kan lave klokkeuger og alt muligt sygt. Pavioner. Senge. Har man bare sådan uendelig? Det havde man så ikke. Anne. Ja? Jeg skal ned af mine, så vi kan få noget bedre udstyr. Vi kan lave et værelse af dig sådan lidt. Yay! Så kan vi begge to få nogle ordentlige ting. Eventuelt en seng vil være perfekt. Jeg vil finde ud af, hvordan vi laver en seng. Hvis der er en af jer, der ser det her, læg en kommentar med det, tak. Ses ud. Ah. Så får jeg lov til at join Benny i hans seng, okay? Hey, ad. Ah, worm! Ah! Skal du lige en pil i hovedet på mig? Ja, jeg gjorde. Du er død plads. Ah, worm. Au, worm. Det er nok bedre det, jeg går med min svær end min hue. Jeg kan lige det, hvor man angriber, så springer min kat ned i min vindueskarm. Lol. Mortimer, the... What? Mortimer. What? Jeg ved det ikke.